Vi sælger cirka et tons julete i november og december, så det er efterhånden ret meget te, der bliver langt over disken. Det er lidt vildt. Jamen, jeg vil gerne byde velkommen til Kaffe og Tehuset i Vintappersstræde. Jeg vil vise jer, hvordan vi blander årets julete. Det er en blanding, vi blandede for 20 år siden, og det er stadigvæk den samme opskrift. Vi er meget ops på vores ingredienser i juleteen, for den skal gerne smage af det samme, som den gjorde sidste år. Det er kunderne meget opmærksom på. Det, der er vigtigt for os, det er, at vi får nogle ingredienser, der er i en rigtig god kvalitet. For eksempel så har vi sådan nogle nelliker. De skal være renset og fine i kvaliteten. Kanelte, vaniljete, blodappelsinte. Og så har jeg en krydret te, hvor der er en lille smule grøn te i. En cream te, som er sådan blød og rund og sød i det. Så har jeg en sort te med mandler. Ristede mandler i. Så har vi en kirsebær te. Vild kirsebær med sort te som grundte. Og den blander vi så. Den smager jul, men den er ikke sådan overparfumeret. Den er godt afstemt til søde sager, det vi skal i gang med nu her de næste par måneder. Jamen, så vil vi bare ønske alle vores kunder en glædelig jul. Vi glæder os til at se jer i Vintappersstræde. Vi har åbent hver dag fra nu af til den 24. Så glædelig jul, og vi glæder os til at se jer.